Hej alle sammen, det er mig, David. Jeg har lige åbnet min kanal, og det er spil Geometry. Og kig her, jeg vil lære jer, hvordan man laver sin verden. Sin verden man laver med at begynde at man kommer i App Store, og så man skriver Geometry, og det her, hvis I vil have Create, det er med Create, det er, hvis man skal have Create på App Store, man finder App Store efter App Store, så man går og tager App Store, man finder Geometry, hvilken koster 90 kroner, og der er du kommer ind i det, og bagefter du har Create. Du kommer ind i Create. Hvis du vil lave en ny verden, du skal trykke Now. Det er, jeg siger på bogstaver, N-E-W, ny. Det er på engelsk, Now. Vi kalder det for, jeg bare skriver boobs. Det er ikke findes sådan nu. I skal ikke skrive det efter mig. Det er bare video vel hurtigere. Og det er ikke findes sådan herovre. Ja, jeg har lige læst, men det er ikke findes kig. Så vi sætter, og så kig. Altså vi sætter en sådan en. Det skal jeg lige på to. Ja, sådan her, og sådan her. Og så vi falder den ned. Her vi falder ned på den her bloks. Og bagefter, kig, oj, hvor gryt på dit. Sådan her, og sådan her. Og så vi sådan her, bagefter vi falder på det ene. Og kig, sådan her, når vi har lavet det. Den anden, vi laver back. Er I klar? Okay, sådan her. Sådan. Og nej, den selv. Sådan her. Sådan her. Slut. Sådan her. Og bagefter, når vi har lavet sådan her. Jeg siger, hvor mange mennesker laver. Kig, jeg lige tæller til jer. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 man skal lave, og når man har lavet 11, man sætter det her, sådan her. Og bagefter, når man har lavet det her, så vi laver sådan her. Og så vi har det, og vi sætter det på det. Vi sætter dem lige i en god række. Det er det her række. I kan også lave sådan en ved min kanal. Minus. Lidt plus. Plus, så vi
Sådan her. Slet. Sådan her. Sådan. Og så vi sætter din og hvad I har set slip, det er ikke noget. Jeg ved det ikke selv, hvad det er det. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Sådan her. Og efter kig. Når vi har lavet det, vi har sat det sådan. Og bagefter vi kig. Når de skyver. Okay, ikke skyver. Men vi laver noget lidt farligt. Og hvis vi har 10 af dem her. Og bagefter sådan. Og 7. Og bagefter vi hopper over sådan her, og bagefter man okay. Det er lidt længere, hvad jeg tror. Der er nogen på den ved hvad her. Sådan her. Vi laver sådan en. Og bagefter der er ene filler. Og hvis man har en, hvis man laver sådan en firkant om en sådan her. Man dør, fordi næsten på midten, det er man kan dø. Og så jeg siger igen, spil hele geometry. Sådan her, vi skal lidt plus ekran. Vi skal lige slette dem her, sådan her. Efter sådan her. Så. Og sådan her. Sådan her. Og bagefter vi laver så vi har et vinultimaten, men nu vi skal lave 2 legs hop. Sådan her. Bagefter vi hopper dem her, men så der er en specielt, hvilken trailer malt. Jeg tror det er en spørgsmål, men det er spørgsmål, man kan lave det. Hvorfor jeg siger det? Og kig, hvorfor man kan lave det. Det er vent, jeg skal lige finde det. Ja. Sådan her. Heel op. Helt her. Og vi tester det nu.
I klar til at... Og vi er blevet klar til at begynde. I skal huske og avancere lige ved begyndelsen. Sådan her, sådan her, sådan her. Og så vi har det. Og når vi laver det, vi hopper. Hvis vi vil hoppe altid, vi skal på tryk på ekranen og hold den altid. Og så vi har det, og når vi laver det, jeg har ikke engang testet det. I har selv set, hvordan jeg har bygget det. Og jeg har bygget det langt. Til at det er bare 1 sekund. Men til mig det er lang tid. Og så! Og så alle sammen. Til sidst jeg vil sige til jer, I kan please og tælle like og subscribe, og I kan til subscribe til, og I har glemt at se de nye videoer. Og like. Hej alle sammen.